Hvad, altså, hvorfor er det så meget gang i Hobro? Det er fordi, vi ligger i et hul. Altså, hvis folk kan komme ud af byen, så bliver man nødt til at bruge noget andet. Vi bor det både unge og gamle. Altså, det er der ingen, der tør skade af. Hvorfor er det så meget gang i Hobro? Jamen, det må være, fordi Hobro er en by, hvor der er gang i. Det er en by, der vil fremkalde livet. Ja, det er en by, der vil fremkalde livet. Jamen, det må være, fordi Hobro er en by, hvor der er gang i. Jeg tror, det er, fordi vi er lidt mere friske og åbne. Hvorfor er det så meget gang i Hobro? Det er fordi, vi ligger i et hul. Hobro er en by, hvor der er gang i.